Sparko sammenligner hotelpriser for hundredvis af bookingsider, så I kan spare op til 320 kroner per nat. Hotel Trivago. Spar fylder 70. Og lige siden vi flyttede ind i de første lokaler, har det handlet om lokal. Fra 16 kvadratmeter i Hjerting til 698 på Teglholm. Fra økologi og arbejde ideologi til det blev fast ingrediens på indkøbssedlen. Fra kartoffelkur i 80'erne til taco-tirsdag med familien. Fra midt til i dag ordner en grøn balance. Når der skal ryddes op i lokalområdet, eller kunderne skal have et lift hjem til jul, så ligger der en Spar lige rundt om hjørnet med et stort udvalg af friske danske varer til passende lave priser, hvor alle kan være med. Det er nogle gange derfor, at vi har Spar og har levet det de sidste 70 år. Spar. 70 år som hele Danmarks lokale supermarked. Den bordblæser bare den bedste slikblanding. Ej, hvor mange må det være? Det er den bedste frugtsalat, jeg har fået. Jeg skal have nogle konfetter til. Det er meget hyggeligt, det her. Den er god. Hallo Danmark.